til at gå foran, Suarez. Morten, det var sidste testkamp. Det ender med en 2-0 sejr over Thisted FC. Hvad tænker du om kampen? Det kan og skal vi gøre bedre. Det, til dels har det selvfølgelig noget med underlag at gøre, at skifte fra gode græsbaner i Spanien til det her. Men det kan ikke forklare det hele. Vi skal generelt spille hurtigere, flytte bolden med mere kvalitet og smide den færre gange, sådan at de der omstillinger, som Thisted lukrerer på, de ikke bliver så farlige. Thisted griber egentlig kampen lidt anderledes an. De står permanent fremme med to angriber, så det var lidt anderledes, og vi blev udfordret på en anden måde. Vi fik meget tid på bolden, især på den centrale midtbane, og det synes i perioder får vi det til at fungere godt, men jeg kunne også se, at det kunne godt blive bedre med bolden, så det var en spændende test, og jeg er glad for, at vi får sejren med.
Kasper Kusk, første kamp tilbage i OB-trøjen. Hvordan var det? Jamen, det var selvfølgelig dejligt at komme til at spille lidt igen. Det er noget tid, siden jeg har spillet 90 minutter, så ja, det var rigtig godt at komme i gang og få spillet med holdkammerater, så man lige får lært de der relationer indbyrdes, så det var godt. Hvordan gik det med relationerne, synes du? Jo, men jeg synes egentlig, det gik meget godt. Altså, jeg synes, vi havde mange kombinationer med både Patrick og Rolim og Pol op foran, så jeg synes egentlig, der var optræk til nogle gode ting i forhold til rent offensivt, men altså sådan rent defensivt, der gav vi sidst, det er for mange chancer i dag, og det skal selvfølgelig kigge lidt på. Du jagtede selv et mål, så du ud til med frispark og flere langskud, og så er du også involveret i det første mål, der giver selvmål. Hvordan synes du, din præstation den var? Jamen, altså, jeg synes, det var helt okay i dag. Altså, jeg kommer frem til en masse ting, og ja, på en god dag, så får jeg jo også scoret i dag, så ja, så det var helt godkendt, selvom jeg gik lidt død de sidste 10 minutter. Hvor synes du, I står i forhold til, hvad skal man sige, at det sidste testkamp, og der venter en Superliga-kamp allerede på lørdag? Jeg synes, vi står godt. Vi har selvfølgelig ting, at vi skal forbedre endnu mere. Jeg synes, vi giver lidt for mange chancer væk i dag, og det skal vi selvfølgelig få minimeret til på lørdag om uge. Så, men jeg er sikker på, at vi nok skal stå knivskarpe om uge. Der er jo kamp allerede på lørdag i Superligaen. Hvad skal I arbejde med frem mod den? Ja, men det som vi har arbejdet med hele tiden. Det jeg siger, vi kommer ikke til at møde modstandere, der spiller på samme måde på lørdag. Men med bolden skal vi fortsætte med at arbejde med kvaliteten i vores spil, at vi kan spille hurtigt nok, finde rummene. Kommer til at spille på en kunstgræsbane, og det træner vi på i ugens løb selvfølgelig. Kasper Kusk skal lære holdkammeraterne bedre at kende, og de skal lære ham at kende. Fik han 90 minutter i dag. Edison Flores bliver forhåbentlig klar i løbet af ugen. Risgaard. Så det handler også om at finde den konstellation, der skal til på lørdag. Og defensivt, som jeg siger, så skal vi selvfølgelig give færre chancer væk på lørdag. Ellers så kan vi ikke regne med, at to mål er nok til at vinde. Og Thorkild, du kender jo faktisk Dan rigtig godt. Skriv den bredbåndshastighed, du tror, der dækker hans behov. Og lad os se, hvad bredbåndsguiden faktisk siger. Dan! En person i husstanden, 28 devices og giga internetbehov. 300 megabit er det rigtige svar. Thorkild, hvad har du skrevet? Thorkild! Hej mor! Du kan også prøve bredbåndsguiden på Stofa.dk og finde din helt rigtige bredbåndshastighed.